you're faithful. Praise 'cause you're true. Praise 'cause there's nobody greater than you. Praise 'cause you're sovereign. Praise 'cause you reign. Praise 'cause you rose and defeated the grave. Praise 'cause you're faithful. Praise 'cause you're true. Praise 'cause there's nobody greater than you. Praise the Lord, oh my soul. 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 I won't be quiet, my God is alive. How could I keep it inside? I won't be quiet, my God is alive. How could I keep it inside? I won't be quiet, my God is alive. How could I keep it inside? Praise the Lord, oh my soul. Let everything that has breath praise the Lord. Praise the Lord. Ja, og jeg vil også bare sige, hvis det er, at I godt, hvis efter i dag, eller nu, eller et eller andet, så har jeg sådan en hjemmeside, der hedder actionchristianity.com, og den er I velkommen til at gå ind og få skrive op til nyhedsbreve, og der er også nogle links til sådan forskellige sociale medieplatformer og sådan noget, så det er helt nyt for mig. Jeg har næsten lige opsagt mit arbejde og trådt ud i at prøve at gøre det her fuld tid. Jeg har en opsparing med mig, så I behøver ikke at give føde til de sultne børn endnu. Nej, og det regner det skal nok gå alt sammen. Men i forhold til, hvis I synes, det her det er noget, der kan give mening, noget I godt kunne tænke at investere i, det som jeg står for, og det vil I høre mere om nu her, jamen så er I velkommen til at ligesom koble jer på, og der kommer til at være en masse undervisning og dybde om discipleskab, og om et liv, der forhåbentlig bærer mere og mere frugt, ud fra den tro, vi har. At vi, det er i hvert fald, det er min livsrejse. Jeg vil prøve at give jer over de sidste 3,5 år, og også de sidste 30 år, sådan lige meget kort opsummeret. Og så vil jeg prøve at ligesom give det videre, jeg har oplevet. Altså at træne andre, sådan som jeg oplever, at jeg selv er blevet trænet, og ligesom tage jer, tage alle, der vil, med på en rejse i at bære mere frugt på en eller anden måde. Så det er det. Så jeg har sådan 5 punkter. Man kunne kalde det 5 læringer, 5 emner, 5 punkter, et eller andet. Og første, det er, at nummer 1, og det var også det, jeg bad lige inden jeg gik i gang her, det er, at det vigtigste overhovedet i hele alt, hvad jeg overhovedet kan sige, hvis I bare får én ting, bare én ting, hvis det var én ting, jeg skulle sige, så er det, at mit liv blev forvandlet ved at trænge mig ind i Guds nærvær 1 til 1. Altså, det var svært faktisk, fandt jeg ud af. Der er faktisk kamp på det punkt der. Men jeg vidste godt, at det ville være svært, og så lyttede jeg til folk, der sådan gik op i det. Og sådan, jeg skal have noget ind, som gør, at jeg ligesom bliver sulten efter det, fordi det var ligesom, det var nærmest mit sidste håb. Sjovt nok, det burde jo have været nummer 1, ikke? Altså, men det var sådan ligesom, nu har jeg prøvet alt andet, lad mig prøve. Søg Gud 1 til 1. Jeg var simpelthen så frustreret for 3,5 år siden, sådan lige ledende op til covid, og ligesom tingene var bare ikke gode, og det var bare træls. Men det var, da jeg virkelig sagde, okay Gud, nu vil jeg prøve det der med at lukke døren efter mig. Det er faktisk helt konkret, det Jesus siger i Matthæus 6. Når I søger Gud, så gør det ikke foran mennesker, men gør det foran mig. Og det var sådan en proces med et eller andet med performance mod ikke-performance, mod at være ægte. Det var sådan nogle temaer, der kørte i mit liv, og jeg tænkte bare, okay, der er i hvert fald en, jeg ikke kan... Jeg kan ikke stille mig an som bedre, end jeg er foran Gud.
Giver det mening? Han ved det allerede, og jeg kan lige så godt bare eje det, og ligesom være i det, og jeg kan... Det, måske det bedste og sundeste, man kan, det er faktisk at være helt sådan, det her, det er jo tilstanden i mit liv, Gud. Du ved det allerede godt, men ligesom Gud var ude og lede efter Adam og Eva i haven, ikke også? Han spurgte, hvor er I? Han kaldte på dem, og det var egentlig ikke fordi han ikke vidste, hvor de var. Men det var fordi, han ville, at de skulle opdage, hvor de var. Kan I se det? Og det er bare det sted, vi skal... Altså, glem alt andet. Eller glem ikke alt andet, men you know what I mean. Altså, der er en prioritet. Der er en prioritet, som er ligesom... lad os komme ind og bruge noget kvalitetstid med vores far. Lad os komme ind og søge ham hjerte til hjerte. Ven til ven. Jeg gik ind i sådan, min kone har tidligere været dagplejer, så vi har et værelse derhjemme, der bare hedder dagplejeværelset, for hun er ikke dagplejer mere, men det hedder det bare nu. Og der gik jeg så ind, og så er der en sofa der, og så satte jeg mig i sofaen, og så tænkte jeg, okay Gud, nu sidder du der ved siden af mig, uanset om jeg kan mærke det eller ej. Uanset så gør jeg det her, og så snakker jeg med dig i tillid til, at du har jo sagt, at du vil høre, og du vil være der, og du vil, ikke også? Og så begyndte mit liv. Lige pludselig så begyndte jeg at ligesom få nogle tanker, der ryddede op i mit indre univers, som havde sat sig på tværs. Jeg ved ikke, hvad der sker med mig og små sangbider lige i øjeblikket. Men det var virkelig det, der var sket. Der var sket nogle ting. Okay, jeg ved ikke, hvordan den sang i øvrigt fortsætter. Det skal I ikke tænke på, hvad den ellers handler om. Det var kun den del, der ligesom kunne bruges her. Den handler sikkert om alt muligt andet. Men jeg opdagede, at der var ting inde i mig. Det er også en gammel sang i øvrigt. Der er sikkert mange af jer, der ikke aner, hvad det er, der sker her. Men det er også okay. Undskyld. Men jeg opdagede bare, at der var nogle tankebygninger, og nogle, faktisk må jeg bare sige, nogle løgne, som lå og bare faktisk destruerede mit liv med Gud, og med mig selv, og med min familie, og med min identitet, og bare spiste mig til middag. Det var ikke, og det begyndte Gud så at arbejde med lige pludselig, uden at jeg egentlig sådan, det var ikke engle, der kom, det var ikke sådan, nu rører jeg lige til himlen, eller et eller andet. Det var bare sådan nogle tanker, der ligesom kom til mig. Og jeg var ikke sådan, jeg var helt blank, jeg vidste ikke, om det var Gud, eller hvad det var. Jeg tænkte bare, okay, der kom en tanke der. Nå, det var da alligevel godt nok en vild tanke. Og den tanke, der var der kom til mig der, det var, da jeg virkelig prøvede at sige, okay Gud, nu er det dig og mig, lige her, mand til mand. nu mødes vi ven til ven, bedste venner, tror jeg. Ikke også? Det er ligesom, det er hele... Okay, nu kommer det. Altså det er hele årsagen til livet. Livets mening. Det er venskab med Gud. Han vil have nogle flere at elske. Det er derfor, start der, venner. For jeg kommer også til at sige nogle andre ting. Og over weekenden her har vi virkelig set mennesker blive sat fri, også fra onde ånder, og blive døbt med Helligånden, tale i tunger, og opleve helbredelser, og alle mulige dejlige ting. Og folk har, wow, der er sket så meget, men det er sådan, det er bare en frugt af det her. Okay? Det er fint, det er dejligt, det er super godt. Super, yes, fedt. Men det vigtigste, det er venskabet. Virkelig nært, intimt. Virkelig venskab med Gud. Og den tanke, der så kom til mig lige pludselig en dag, da jeg sådan, jeg ved ikke, det var ikke første dag, jeg gjorde det. Men jeg sådan, ligesom tog sådan en kvalitetsbeslutning, og nu går jeg lidt tidligere i seng, så tager jeg lidt tidligere op, og så prøver jeg det her. Fordi jeg skulle have noget tid til det. Så gjorde. Og så en af dagene, så lige pludselig kommer den her tanke, hvor jeg virkelig prøver at komme ind til Gud. Jamen, så kom tanken til at sige, det sted, det intime venskab, hjerte til hjerte, har du jo besluttet dig for ikke at give til Gud. Og jeg var bare sådan, hvad har jeg? Hvis det er sandt, så er det nok den værste sandhed, der overhovedet kunne være. Det er jo rigtig skidt, at jeg har taget den beslutning. Og så begyndte ligesom tingene at gå op for mig, fordi så fandt jeg ud, okay, hvorfor har jeg gjort det? Jamen det var jo fordi, at jeg følte ikke, Gud var der for mig på et tidspunkt i mit liv.
Det var fordi, at jeg lukkede en kirke, som jeg havde startet, og jeg følte, at alle forlod mig, og der var en faste, der gik fuldstændig i kage, og der var bare alt muligt træls. Og så følte jeg ikke, Gud var der for mig. Og det havde jeg ligesom følelsesmæssigt, intellektuelt besluttet, dybt nede, at det var en sandhed. Problemet er bare, at det var en løgn. Men jeg troede på løgn. Og så røg jeg i porno. Og det er en del af mit vidnesbyrd over de sidste mange år. Jeg kæmpede med porno, og jeg kæmpede, og jeg kunne da ikke forstå, hvorfor jeg ikke kom fri af det. Men nu er jeg fri. Og det er altså gennem den proces, der hedder at komme ind i Guds nærvær og blive hel. Og få sandhed ind i fundamentet, i kernen, i hjertet. Og det var hårdt arbejde, fordi mit hjerte var fuldstændig overbevist om, at Gud ikke var der helt helhjertet for mig. Så jeg havde besluttet mig for at gøre gengæld mod Gud, og ikke helhjertet være der for ham. Au. Og jeg så på frugten af porno, og hvad selvtilfredsstillelse kan man kalde det, men jeg kunne ikke se, hvad roden var. Hvad var det, der gav det der liv? Så jeg havde porno, vidste det var forkert, det er ikke heldigt, det er ikke godt, det var ikke det, man skal. Det vidste jeg godt, og jeg omvendte mig, og jeg sagde undskyld, og jeg bekendte min synd, og jeg bad imod det, og jeg ligesom gjorde alt, hvad jeg kunne, synes jeg, og gik til psykolog, og gjorde alt, hvad jeg kunne, for at ligesom komme ud af det her. Følte jeg. Samtidig med, at jeg ikke følte, at jeg gjorde nok. Og, alt det der. Og jeg følte mig skyldig og fordømt, og så stod jeg op søndag morgen, og så skulle jeg ellers tilbede. Og Guds nåde er ny hver morgen, ikke også, Mikkel? Vi snakkede lige om det inden gudstjenesten. Det er ikke fordi, at igen nu peger jeg dig ud lige, mens jeg snakker om alt det her. Det er slet ikke noget ved det, jeg gør. Men det var bare et skriftsted, vi snakkede om. Og så... jeg skal passe på alt muligt, ikke også? Så... Men jeg arbejdede med det her. Jeg prøvede at gå dybt i mig selv, i forhold til at finde ud af, hvad er det, der er sket inde i mig selv. Og så fik jeg åbnet op, og jeg fik... Det, som var nøglen til min helbredelse, det var, at jeg sagde, Gud, jeg føler det her, jeg føler ikke, du er der. Altså, jeg følelsesmæssigt, så føler jeg ikke, du helhjertet er for mig. Intellektuelt ved jeg godt, ja, du sendte Jesus og døde på korset, og du elsker mig, og Gud er kærlighed. Alle de der ting, jeg kendte, jeg vidste det udmærket godt, men i mit hjerte følte ikke, det var sandt. Det var en følelsesmæssig blokade, simpelthen, inde i mig, at jeg følte det ikke. Og så, okay, hvad gør man? Hvad har jeg selv prædiket? Når man føler noget, og man ved, det er forkert. Altså, man ved, det ikke er det rigtige. Jamen, så bliver man nødt til at koble sig på det, der er sandt, over det, man føler. Og så bliver man nødt til at have lidt disciplin. Tag noget ansvar. Tag ejerskab over sig selv. Og gå ind i sandheden og sige, det er løgn. Det her, det er sandt, og jeg kobler mig nu på sandheden. Og den sandhed, og de sandheder, som jeg har lært mig selv at koble mig selv på, når jeg er gået ind i det, der hedder forkastelse. Altså, jeg følte mig forkastet af Gud, og så gik ind i selvmedlidenhed, fordi Gud jo han startede. Det var sådan en børnehavelogik, jeg kørte. Gud sagde, i den her periode sagde Gud til mig, nu skal du simpelthen være op med at være et lille fornærmet barn. Lyder det som Jesus? Ja, også. Sådan kan han altså også godt tale. Nu skal du blive voksen, Peter. Okay, thank you. Ikke? Men nu skal jeg ligesom blive en mand, blive voksen, blive moden. Og så skal jeg gå ind i sandheden i stedet for løgnen. Og så det, der var sandheden, som jeg skulle genlære midt i forkastelsen, det var, at Jesus har bevist sin kærlighed. Faderen har bevist sin kærlighed. Helligånden var med og beviser sin kærlighed til mig personligt og til dig personligt gennem korset, blodet, hans lydighed mod sin far og hans længsel efter at vinde dig og mig med hans kærlighed, sådan at vinde os med sin kærlighed. Og det er det, at han gjorde det, selvom vi ikke har fortjent det. Det er et bevis, evigt bevis på hans kærlighed. Helhjertet kærlighed.
Han gik helhjertet ind i det. Han gav sig helt, fordi han elsker dig. Hvis der er noget, der... Altså det er simpelthen så vigtigt, det her. Det skal vi bare have helt på plads. Og det skal smadre alle løgne om forkastelse fra Gud. Og så er det ligegyldigt, hvad mennesker siger. Altså, det er det ikke, men det er det. I forhold til den sandhed. Og i forhold til, hvad vi føler. Fordi det er den ondes ældste taktik, det her. Det er at give os den der... Det var det første, han sagde til Eva. Nej, Gud, han vil ikke lade os spise af frugten, fordi at så ved han, at I bliver ligesom ham. Med andre ord, sådan en lille sniger på at sige, ej, Gud er ikke helt for jer. Gud ved jeg ikke, det er ikke helt godt. Han er ond. Ja. Så lad os... Jeg har skrevet den her sætning. Lad os helhjertet tjene Gud. Fordi han helhjertet elsker os. Ikke ud af, altså det endte jo med i mit lille hjerne, jeg kunne slet ikke se alt det her forresten, før det begyndte at, ligesom, blive pakket ud her for de her 3,5 år siden. Jeg kunne slet ikke se det. Jeg var kristen, jeg brændte for Jesus, jeg kom i kirke, jeg tjente Gud, alt muligt. Orla, du kender, vi har kendt hinanden i 27 år, Johan og Mikkel, og så videre, I kender mig. Men jeg var bundet af det her inde bagved. Og i virkeligheden så endte det med, at jeg nærmest var bedre end Gud, fordi jeg jo tjente ham, men han ikke helt tjente mig. Altså, det er forfærdeligt, hvad der i virkeligheden foregik. Alt det der, det var det, jeg kunne slet ikke se det. At det var det, der foregik i mit hjerte. Så det, jeg har skrevet, det er, at vi helhjertet må tjene Gud og omvende os i alting og give alt over til ham. Fordi han har gjort det først for dig og mig. For Gud er helhjertet for mig. Gud er helhjertet for mig. Og så har jeg skrevet sådan her. Det er gensidig, total smask forelskelse, vi er ude i her. Og han startede. Kan I se, hvordan jeg har flippet den nu? Nu er jeg stadigvæk et lille barn, og nu gør jeg gengæld. Men ikke ud af, jeg føler mig forkastet, så jeg forkaster dig. Men ud af, jeg er helhjertet elsket, så derfor elsker jeg helhjertet tilbage. Det synes jeg var en sjov sætning. Og en sjov tanke i min forberedelse til det her. Så Gud elsker os først. Og vi gør positiv gengæld. Så det er jo essensen af det hele. Altså, der kan ikke blive mere essentielt. Det er fundamentet. Bare jeg ikke ryger igennem her, så er det godt. og det er det omvendte af, hvad jeg gjorde. Altså, vi behandler Gud, som vi føler, han har behandlet os. Det er helt vildt at tænke på, ikke? At det er egentlig en del af den sandhed, der er. Altså, yes. Så jeg håber, det giver mening. Nu skal jeg lidt videre til nogle andre punkter. Så da jeg så kom igennem det her og oplevede, der var en del af den proces, det var altså også, at jeg blev fri. Jeg blev fri fra det her porno. Og det var både den her proces, som jeg lige har beskrevet, at jeg kom ind i at anerkende og tro på, med at tage ansvar og stå på sandheden, at Gud elsker mig, midt i, når jeg ikke følte, at alting gik godt omkring mig. Så gik jeg ind foran Gud og var foran Gud og var der. Og jeg kan også beskrive det som, at hvis vi sætter velsignelser fra Gud op som tegn på, at Gud elsker os, mere end det, jeg lige har snakket om nu. Altså sætter endda tjeneste, lovsangstjeneste, det der er tættest på, altså selv lovsangstjeneste kan blive en afgud. Selv tjeneste for Gud, men også velsignelser kan blive en afgud. Fordi det, jeg opdagede, det var, at det var det blevet for mig. Fordi når det ikke lige gik så godt, så var det lige med, at Gud ikke var for mig. Det er jo løgn. Så det har jeg ikke længere råd til. Vi skal ind til det, der for evigt står fast. Det er den nye pagt i hans blod, som han selv gennemførte. Gud selv etablerede den nye pagt for evigt.
Og det står fast, og vi kan altid få et evigt bevis, der bare står fast altid, for at han elsker os. Se på korset, se på blodet, se på hans lydighed, og se på, at du ikke havde fortjent det, men han gjorde det alligevel. Ud af kærlighed, lydighed. Det er så vildt. Det er derfra, min verden går. Der kom en ny sang. Det er derfra, vores verden skal gå. Fordi så bliver vi stærke. Fordi det står fast. Altid. Og i det, så oplevede jeg altså også frihed for det her problem, den frugt. Fordi nu havde jeg brudt med roden. Men jeg så, og så kom der ikke længere liv og energi op til frugten. Den dårlige frugt af porno. Fordi forkastelse, selvmedlidenhed og selvtilfredsstillelse, det er den mest uheldige treenighed, jeg kender. Så jeg prøver, og der er kamp på, altid på det her område. Det er ikke fordi, altså den onde stopper jo ikke bare fordi, nu har jeg forstået det, så videre, så glemmer jeg det. Eller han glemmer det. Og den onde prøver at tage det fra os hele tiden. Gennem mennesker, omstændigheder, livet, bla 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 bla, og selv og alt muligt, og der kommer alt muligt. Altså den onde vil hele tiden prøve at stille spørgsmålstegn ved det her. Blandt andet. Okay. Så i forhold til udfrielse under ånden, så en del af min rejse nu, det er, at jeg har opdaget, at jeg havde faktisk også brug for udfrielse i det her. Hele det her spil. Fordi jeg oplevede også, at når jeg før fik den her tanke, så nu skal jeg gøre det, jeg ikke godt ved, jeg ikke skal, og så gjorde jeg det, og jeg vidste, jeg ikke skulle gøre det, og jeg gjorde det alligevel. Jeg var simpelthen så bundet til det. Og det, jeg oplever nu, det er, at jeg ikke er bundet. Den er bare væk, den lænke. Den ligesom svang nærmest til at gøre det. Og i hele den proces, så opdagede jeg også en hel masse ting om udfrielse. Og jeg er blevet sat fri for onde ånder. De havde sikkert noget med forkastelse, og byggede det, og sat turbo på det, og lænkede mig til det. Og til selvmedlidenhed, og til begær, og selvtilfredsstillelse, osv. Og i dag oplever jeg, at jeg bare sådan, hvis jeg bliver fristet på en eller anden måde, fordi fristelse, det skete også for Jesus, at den onde prøvede at komme til at friste ham. Så der er ikke noget galt i, at man oplever, at man bliver fristet til noget. Men det der er mit gode budskab her, det er, at jeg er blevet fri for at udføre det. Jeg er blevet fri for at udføre det, jeg bliver fristet til. Og det er en frihed, jeg har længtes efter i 18 år. Og nu forstår jeg sammenhængen. Og jeg hjælper andre mennesker. Og træner andre mennesker. Hjælper andre mennesker til at blive fri på samme måde. Jeg træner andre til at hjælpe andre mennesker. Og træner andre til at træne andre. Det hele... Jeg har travlt. På den gode måde. Jeg er ikke fortravlet, men der er arbejde, der skal gøres. For hold fast, hvor er der bare meget bundethed. Og altså bare sådan, altså nu er jeg meget åben og ærlig om den her historie også. Jeg har snakket med min kone om det, og hun forstår, at det var ikke hendes skyld på nogen måde. Det er en kæmpe stor del af det her, at man ikke sidder og skyder skylden på hverken Gud, eller den onde, eller andre, men man først arbejder med sig selv. Og siger, hey, det er mig, der skal. Jesus, han kommer og prædikede omvendelse og udførte udfrielse. Så, yes. Godt. Så nu, der arbejder jeg. Det er min læring nummer 3. Altså læring 1, jeg er ikke så god til lige at ramse det op. Det var at søge Gud først. Nummer 2, det er, at jeg gik ind og fik frihed, og ligesom tog ansvar, og omvendte mig, og blev sat fri. Og nummer 3, det er så, nu arbejder jeg så hårdt jeg overhovedet kan, og det er derfor, jeg også står her i dag, det er derfor, jeg opsagde mit arbejde på at organisere det her, og på at strukturere det, og på at lave nogle gode kurser, og nogle gode forløb, og noget træning, og noget discipleskab, og hjælpe, give min historie, give min livshistorie, for jeg ved, at den hjælper, når jeg fortæller den. Så er der nogle forståelser, der måske går op, som du ikke havde tænkt på den måde før. Det er mit formål med det, jeg lige har sagt. Fordi det var det, der skete med mig, så jeg prøver at give det videre. Og som I nok også godt kan fornemme, så mener jeg det. Og jeg er begejstret for det. Og det er der gode grunde til. Jeg har længtes efter den frihed så længe.
Og jeg vil så gerne give det videre. Det har ikke noget med mig at gøre. Altså, jeg er ikke et eller andet specielt her. Da jeg startede mandag aften med det første session, så satte jeg mig med vilje på en af de her stole, for at sige, hey, jeg er dig, du er mig. Vi er sammen om det her. Og i dag så står jeg her og ser vældig fint ud heroppe. Men jeg vil så gerne, at det her det ikke bliver noget fjernt. Noget sådan luftigt, noget... Nå, det lyder helt vildt godt for dig. Jeg sidder bare herovre og har det svært, og kan ikke rigtig ligesom komme ind i det. Og det vil være virkelig... Jeg er 100% normal og almindelig. og er ikke et eller andet farligt, fint og vildt. Jeg er med-disciple. Det er det, jeg er. Jeg prøver bare at gøre det her, og jeg prøver også at være god til også at, okay, det Jesus gjorde, og det han sagde, vi skulle gøre, det prøver jeg faktisk at gøre på en eller anden måde. Få mit liv organiseret. Og det er også det, jeg vil tale om, det der med at være disciple. Altså, at prøve at sige, okay, hvad gjorde Jesus? Hvad sagde Jesus? Hvad trænede han sine disciple til dengang? Hvad gjorde de så faktisk? Hvad var det, han sendte dem ud for at gøre? Okay, det ser da vildt ud. Det vil jeg da gerne. Og jeg har et skriftsted her, som jeg gerne lige vil læse op. Matthæus 10, 7 og 8. Og det er nok en af de centrale ting i forhold til, hvad jeg tænker, at jamen, det er også en del af discipleskab. Det her det er ikke det eneste, der er i discipleskab, men det er også en del af discipleskab. Det er sådan, jeg ved ikke, hvor mange forskellige områder, man kunne liste op, som er discipleskab ifølge Jesus og Bibelen osv., men der er i hvert fald der er mange. Men Matthæus 10, 7 og 8, det er i hvert fald et område, jeg tænker, der er brug for at genopdage. Og det siger sådan her. Jesus, han har lige kaldt de 12 til side, men der er også et andet, der hedder Lukas 10, hvor det er 70 andre. Så det her, det er discipleskab, i hvert fald som jeg ser det. Jeg kan ikke se det på andre måder mere. Jeg kan sådan helt, hvad vil man sige? Fordi det er Jesus, der siger det. Så det må gælde. Altså, han er den samme i går, i dag og til evig tid. Og han sagde det bare til dem, der var blevet trænet af ham. Han var mester, de var disciple, og i øvrigt, de var fiskere. Okay? De var skatteopkrævere. De var alt muligt. Der var sådan en eller anden fyr, der var militær, en eller anden mærkelig oprør-type, sådan lidt suspekt. Sådan, jeg ved ikke rigtigt, om han tager en kniv frem lige om lidt og går amok. Altså, der var sådan en zelot, hed det. Sådan en, og der var alle mulige forskellige typer, og de, som jeg har sagt flere gange i løbet af weekenden, de togede altså rundt. De var ikke sådan med glorie og svævede et halvt meter over jorden og var sådan helt uopnåelige og wow. Nej, de var dig og mig. De var dig og mig. Vigtigt. Fordi ellers så kommer vi til at lave undskyldninger. For ikke at være ligesom dem. Og være under Jesus, ligesom de var. Så min opgave nu her, det er også at bare sige, hey, du er disciple direkte under Jesus, som en af de 12 eller en af de 70. De 70 havde ingen titler og alt sådan noget. Jeg har det helt fint. Jeg har ikke brug for titler. Jeg er bare en disciple. Ved du hvad, der er rigeligt at gå i gang med. Disciple, det er fint for mig. Med disciple, det er... nu gik den i sort skærm, fordi den skal spare batteri. Kom tilbage. Der. Matthæus 10, 7 og 8. Der siger Jesus til sine disciple. Dig og mig. Okay? Prøv at se, om vi kan fange det. Så siger han, fortæl dem, at Guds rige nu er kommet. I engelske oversættelser står der, himlen er kommet nær. Og der står at mange steder, så står der både Johannes Døberen og Jesus prædikede omvendelse. Omvendelse betyder på græsk at tænke anderledes. Det betyder, at man går fra at tænke løgn, det har jeg vist lige snakket om, tænk løgn, tro på løgn, til at tænke det rigtige. Det er omvendelse. Og så ud af rigtige tanker, der kommer der rigtige handlinger og et godt liv og alt det der, et discipleliv. Ikke? Så fortæl dem, Guds rige nu er kommet nær, og så står der, helbred de syge, oprejs de døde. Okay, det er en kæmpe, det er sådan helt, han går helt op. Gør de spedalske raske. Det var fordi, det var et problem, de havde dengang. Det har vi ikke i dag, men vi har andre ting, der man kunne fokusere på, som var meget tydeligt. Og driv dæmonerne ud.
I har fået det for intet. Giv det for intet. Så vi har, alt det, vi har fået det helt gratis. Er vi enige? Vi har ikke betalt en krone for at komme i himlen, eller for at himlen er kommet nær. Han har betalt det hele med sit eget blod og sin egen død. Sit liv. Så vi har fået det gratis, vi giver det videre gratis. Og det er det, jeg prøver at vokse i, og udleve og træne andre i. Kort sagt. Det er en af tingene i hvert fald. Men det er noget, som jeg tænker, vi lidt har skruet ned for. Jeg ved ikke, hvad der har måske været nogle dårlige eksempler på nogen, der har gjort det her. Det ved jeg, der har, også i Danmark. Sådan vi tænker, okay, det ved jeg ikke helt. Men jeg tror faktisk, at vi er kommet til at i nogle tilfælde at smide babyen ud med badevandet. Det tænker jeg i hvert fald. Og det synes jeg er så ærgerligt. Det var ikke meningen. Det er meningen, at vi skal kunne ære alt det gode, der er, som vi ser Jesus gøre og sige og så videre. Og så det andet, der ikke lige matcher. Okay, ud med det. Men tak og Gud, yes, lad os lære det, som du gjorde, det du viste, det du ligesom, ja. Giver det mening? Ja. Så det jeg gjorde helt konkret, okay, nu er tiden lige, okay, wow. Nu skal jeg lige tænke mig om, hvad jeg skal nå på et par minutter. Minus et minut. Okay, den sidste tanke i forhold til det her, det er, at jeg endte med at tage min egen kalender og sige, er der en aften, som jeg godt kan sætte af til et eller andet, der rimer på Matthæus 10 og Lukas 10? Og så gik jeg til den her sportsgren, Matthæus 10 og Lukas 10. Og jeg håber, den bliver langt mere populær end fodbold og padel og alt det andet. Fordi det var det, Jesus gjorde. Han sagde, okay, nu, det her tidspunkt, det her sted, det her skal I gøre. Og det er super lavpraktisk. Så det vil jeg opmuntre jer til at begynde, okay, hvordan skal vi få det her gjort? Hvordan skal vi få os selv trænet og få det gjort? Og så start der, hvor du er. Wow, Orla. Der er så meget mere, jeg gerne vil give jer. Jeg vil opmuntre jer til at lytte til de der YouTube, der har været. Der er meget mere dybde, meget mere detalje. Og følge med. Prøv at se, om I har lyst til at følge lidt med i, hvad vi går og laver derovre i København. Og jeg vil bare give alt, hvad jeg er og har, for at træne andre. I forhold til dåb, jeg ved ikke, kan jeg lige sige et par sekunder om det? Godt. Jeg vil bare opmuntre dig til, hvis du er kommet til tro på Jesus, og efter du er kommet til tro på Jesus, der er du ikke blevet døbt endnu i vand ved fuld neddykkelse. Så vil jeg opmuntre dig til at gøre det så hurtigt som muligt. Og hvorfor siger jeg det på den måde? Det er fordi, når vi læser i Bibelen, så var det sådan, det var. Det var sådan, okay, nu tror jeg på Jesus, og det næste spørgsmål, det er, hvor er der noget vand? hvor er det her vand hen, så vi kan få det her gjort? Og så var det nærmest ligesom om, de brugte dåben som deres første sådan, trosbekendelse. Og jeg elsker det, og det tror jeg også er en ting, vi skal prøve at arbejde på og ind i og tilbage til. For det er ligesom den første lydighedshandling, jeg ser, efter man er kommet til tro. Okay, hvorfor skal jeg døbes? Jesus lod sig døbe. Var der nogen grund til, at han lod sig døbe? Hvad gjorde det et eller andet for ham? Ja, han blev døbt med Helligånden der, men det var ikke, fordi han blev mere perfekt, eller mere anerkendt af Gud, eller et eller andet. Det var bare, fordi det var Guds vilje. Det var bare det. Det var Gud, og det er fantastisk symbol på frelse. Altså stå her i vandet og ligesom sige, okay, nu står jeg her ligesom lidt som mit gamle liv. Nu vælger jeg at identificere mig med Jesus. Han døde for mig. Og nu lader jeg mig begrave med ham. Og nu anerkender jeg, at han døde for mig. Han tog al min synd. Og nede i vandet, der bliver jeg så renset ren fra al synd. Og så står jeg op til et nyt opstandelsesliv med ham. Det er det, dåben drejer sig om. Og det er ikke, fordi det sker der. Det tror jeg ikke, det er meningen. Det er meningen, det skal være sket, inden at vi tror på det og tager imod det. Men det er et fantastisk symbol. Og hvorfor skal man gøre det? Fordi Gud siger det. Jeg har ikke noget bedre argument. Jesus gjorde det, han siger det, og det er et super symbol på alt, hvad Gud gør og er i dig i forhold til frelse og det nye liv, og ligesom vende sig fra synd, blive renset fri fra synd, stå op til et nyt liv i Guds kraft. Vil Gud møde dig der i dåben? Ja, det tror jeg, han vil. Jeg kan ikke garantere, hvordan. Det kan være, du intet mærker.
Det gjorde jeg ikke selv, da jeg blev døbt. Andre, det er bare helt vildt, og Guds og Helligånden, og de bliver helbredt og fyldt med Helligånden og udfriet, og der sker alt muligt. Så have så meget tro, du kan. Dig, der skal døbes. Bare sige, hey Gud, mød mig, hvordan du vil møde mig. Jeg er klar, jeg vender mig fra alt det gamle. Jeg gør op med alt det gamle. Jeg modtager renselsen og tilgivelsen og står op til et nyt liv. Okay? Så hvis du ikke endnu har skrevet dig op til dåb, så vil jeg opmuntre dig til at, hey, kom, der er vand. Hvor er der vand? Der er vand. Lige her. Her. Og hvis du ikke lige er helt klar lige nu, det er også okay, men så måske næste søndag henvende dig til Orla og sige, hey, jeg kan bare mærke, nu er det nu. Det skal være. Det er let's go. Jamen, så er det tid. Lad ingen se ned på dig, fordi du er ung, men vær et forbillede for troende, både med dine ord og med dit liv. Vær et godt eksempel for dem, når det gælder. Herren vejleder alle, der vil følge ham. Han indvier dem i sine hemmelige planer. Jeg tror på, at Gud har rigtig mange planer for dig, Emanuel. Der var en dag, hvor jeg kørte med dig, og så mærkede du, at jeg havde ondt. Og så, jeg har haft smerter i 20 år. Og så lagde Emanuel lige sin hånd på min ryg. Og for første gang i 20 år, der sov jeg en nat. Og jeg havde ingen smerter. Så jeg vil bare sige til Emanuel, bliv ved med at gøre det. Gud har mange planer med dig. Lad være med at være bange. Bare gør det, når Gud beder dig om det. Så er han med dig. Jamen, for 1,5 år siden, der er sådan en meget dårlig periode i mit liv. Og jeg vælger faktisk at tage mit eget liv. Jeg spiser 70 Rivotriller, det er nogle benzodiazepiner, og drikker 2 flasker vodka. Og velvidende om, at mit hjerte det stopper. Det gør det også. Jeg dør på fortovet i Viborg. Jeg vågner så op ind på Viborg sygehus, ved at der ligger en sygeplejerske på gulvet og tudbrøler. Der vågner jeg op med den her snor rundt om tåen, og jeg tager ligeklædet ned. Så kommer der det vælter ind med læger, og jeg fatter ikke en skid. Så efter 20 minutter, der har de taget blodprøver og urinprøver på mig. Og der er ikke noget af mit blod, når der er ingenting i min urin. Før var jeg diagnosticeret paranoid skizofren med PTSD og ADHD, jeg har ingenting mere. Jeg har brugt briller før, det gør jeg heller ikke med. og så kommer lægen ind, han siger til mig, jeg har ikke nogen forklaring for det her, men i næsten en time, der har du været død. Som i helt død. Så jo. I går, der var vi til foredrag, og der var sådan lidt, hvordan det her, om der var nogen, der havde bedt for mig, uden jeg vidste det. Så møder David ud foran døren. Og han sætter hånden på mig, ja. You put your hand on me, and we were talking about whether or not it was, what happened. It was somebody that spontaneously prayed for me, and then you said no. Maybe it was the Holy Spirit that was speaking to me, and you set your hand on me, and I was almost breaking down in tears because I remembered that He actually carried me, and He told me, "You're not done yet. Wake up," and I woke up. So that's it. Jeg vil gerne lige sige. Så det, som David forklarer mig, at han gjorde, det var, at han igennem bøn, der låser han minderne op, fordi Søren har ikke nogen minder om, hvad der skete, da han var død. Men David låser i ånden minderne op, og Søren kan se, at Jesus var der. Og Jesus var med til at vække ham og sige, kom tilbage til liv, og han vågner op. Ja, amazing. Og jeg synes, kan du ikke lige nævne, at du er en stor mand, og det er du, fordi du har også taget noget andet medicin. Vil du ikke lige fortælle, hvad lægerne har sagt om dit blod? Jo, jeg har taget til videre førhen, og jeg var misbruger i 20 år. Jeg fejler ingenting. Jeg har et normalt tal, altså jeg fejler ikke en skid. Jeg er lige blevet 45, så
Så ja. Det er fordi, jeg gerne vil give mit liv til Jesus. Han gav mig mit. Med Kristus. Og oprejst med Kristus.